Hej alle sammen, og velkommen tilbage med League of Legends. Og i dag spiller jeg som lige sendt op. Så jeg starter bare ud med min det går Dawn's Blade, eller vi går longsword, det er YOLO. Og det er rimelig interessant, fordi de har også en lige sendt op. Og jeg tror jeg er ikke helt klart ikke den bedste toplaner. Eller ikke lige sende, jeg er ikke særlig god til lige sende. Selvom jeg har godt fundet om jungle, så jeg ved ikke rigtig hvad jeg kommer til at være så op, men det er lige godt teams der. Vi har en Varus Cyberbot mod en Blitzcrank og en Ashbot. Ja, Katarina midt mod Fizz. Master Yi og Rengar i jungle. Og så lige sende på det andet hold mod mig, som også lige sende. Så det skal nok blive spændende. Og jeg håber bare, at han ikke sådan en som mainly sender har sådan 100 damage til at starte med. Fordi jeg er lidt usikker på, hvordan det her vil gå. Men det var ligesom det eneste, jeg manglede at lave her i mine 5 games, det var at spille top. Så det er så det, jeg vil gøre. Og ja, så må vi bare se, hvordan det går. Og Rengar jungle, det går nok faktisk sådan. Det er lidt vagt dog. Er det i center nu? Kunne jeg ikke se. De skal passe på, at det kan være, der er Blitzcranks og... det er godt. Death grab. Jeg kan ikke se om Lee Sin var der. Jeg håber ikke han er. Oh god. Han har været 75, og han går også Storm Shield. Det er interessant. Og jeg missede. Oh god. Det var ikke godt det der. Men jeg kan måske lave nogle plays her. Yes. Og så skal det være. Jeg tabte trade med det samme til at starte med. Fordi at fordi han havde taget sit E, og jeg missede min Q, som så var mit eneste spil jeg havde. Så jeg troede at jeg ville dø, men så kunne jeg tilbage på ham, og jeg fik killet, så var godt klaret. Jeg tror egentlig bare jeg tror bare jeg bliver her alene lidt, fordi jeg vil gerne have så meget forspring jeg kan på lige siden. Som muligt selvfølgelig. Og han har ikke go, eller TP hedder det. Ghost. Han er stadig lidt her, så jeg vil se om jeg kan fight ham igen. Får lidt damage på ham her, men der var en siege spinning, så jeg vil gerne have mit Q ind her, hvis det er muligt. Der ramte jeg ikke. Men på vej ned ward nu, og jeg har 91 damage mod hans 79. Men som I kan se, jeg har faktisk mere armor end ham. Så det er rimelig godt. Men nu skal jeg ikke blive alt for greedy, fordi jeg er ikke god til det selv. Ja da, godt. Løb. Okay, der var Rengar. Godt jeg wardede det egentlig. Jeg ved ikke om jeg skal gå greedy nu, fordi jeg ved han er der. For jeg så ham jo lige før. Men jeg vil bare prøve at se om jeg kan gemme mit W. Så bare farme stille og roligt. Jeg har en push lidt og se hvordan det går. Hvis jeg kunne få min trinket op, så kunne jeg sætte den her et sted. Så jeg altid lige kunne ward jump tilbage til den. Men Lex bare igen. Misser CQ! Ja da! Wow! Oh god, jeg så ham. Oh wow, han misser CQ igen. Eller A igen hedder det, what the fuck. Han misser CQ der. Jeg lader mig være med at pushe nu, fordi og jeg tror jeg vil starte med Hydra nu, hvor det går så godt. Så jeg får en pickaxe. Det var dumt. Ikke to langt, så kan man med en perk shifter. Og så er det egentlig bare tilbage til lægen. Og det her det går meget bedre end jeg forventede. Katarina, pas på. Hvorfor løber du den vej? Okay, wow. Det har jo godt lavet Katarina der. Han tog faktisk 2 tower hits plus og flashede med Rengar.
Så det er altså rigtig godt ud for os, og jeg skulle lige sige, at det her er bare et normal game. Så ja. Ligesom sidste game, så ved, eller ligesom nogle af de forrige games, jeg ved ikke hvad jeg kommer mod. Men det skulle gerne være rimelig meget foran ligesom. Nej, det er værd. Jeg vil se om jeg kan fight lige så hurtigt som muligt nu. Fordi jeg ved han er i busken. Nej, okay, det var han ikke. Han er også kun level 3 mod min level 5. Så hvis han kurer nu. Det gør han ikke. Han er meget langt tilbage lige nu. Så hvis han også ses, så skal han komme helt op. Og jeg vil prøve at freeze den. Og hvis han så kommer op og tager CS'en, så kan jeg dræbe ham. Fordi jeg er højere level end ham, har mere damage end ham. Og flere items selvfølgelig. På grund af de 2 kills der, og det har egentlig bare betydet, fordi han mistede sin Q sidste fight. Det betød så, at jeg vandt trade. Det var godt juke ham. Han kommer bare, for jeg er level 6 nu. Jeg vil ikke jump der, for jeg havde ingen... Rinker han er bot. Det kunne jeg godt have gået den der. Han har været boots mod min pickaxe, min Empire Scepter. Og jeg har lyst til at overleve ham. Jeg tror jeg kan få ham under lige nu. Jeg ved ikke helt. Og jeg skal have mit ult til at gøre maksimal damage. Ja. Jeg havde behøvet ikke engang på mit ult, what the fuck. Det her, jeg må sige, det går meget bedre end jeg forventede. Wow. Jeg ved ikke om det er bare min early game openness, som du kan tage at vinde ind om det, eller om den, når de sender dårligt. Men jeg ved i hvert fald, at jeg har 3 kills nu, og det er jo bare dejligt. Og han Thwart døde lige der, så han har ingen vision hop, andet end selvfølgelig tower jeg har. Men wow, jeg er stolt af mig selv lige nu. 3 kills. Han har været 16 farm mod min 44. Jeg er bare ved med at pushe den her, så han misser endnu mere. Og jeg vil se om jeg kan få tower med det samme, og så begynder at roam, fordi snart er han ikke mere værd. Og så hvis teamet har brug for det, så kan jeg selvfølgelig hjælpe dem. Men ja. Det er mine 3 kills, der ligger... Hvorfor siger jeg no shit? Jeg hænger en bank på ham. Okay, det var for greedy. Alt for greedy. Nej! Nej, jeg mistede min Q! Oh my god. Det var dårligt det der. Wow. Ja, jeg har lige givet ham et chance for at komme tilbage til lægen her. Men han har købt Dawn's Blade, som så betyder, at han bliver nødt til at sælge den senere, fordi han skal jo udbygge den senere og sådan noget. Mens jeg har en Perk Shifter og Tiamat, som jeg kan bruge som en Hydra. Så vi skulle gerne stadig være okay derinde. Og vi kan lige kigge på den andre lanes her. Bot lane vil jeg gerne lige se farmen. Deres Ashe har 56 med 2 kills. Vores Varus så 47, så jeg tror at Ashe vinder her. Og han har det samme skin som mig her, det er jo. Det er bare lækkert. Jeg vil lige kan læse STV team her, så kat og... Oh my god, that fish. Okay. Men nu vi har Hydra, så har vi bare Amazing Wave Clear her. Så det er jo fantastisk. Jeg skulle gerne vinde over lige ind i farm. Han har 23, det er jo fantastisk. Så nu jeg vil bare prøve at freeze lane igen, så han bliver nødt til at komme op. Fordi jeg tror godt jeg kan fight ham. Hvis jeg ikke fejler med combo igen. Ja, eller komme, det ved jeg ikke. Det var egentlig bare mit ult, jeg failede. Eller skal vi Q? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Ja, det der, hvis jeg ramte mit Q der før, så havde jeg... Wow, double kill. Ja. Jeg har lyst til at skrive det, men... message med den. Var lige sende der noget? Jeg tror lige sende var der noget, fordi Ringer skrev so idiot lige. Rip that English. No, jeg vil bare lade dem snakke så meget jeg har lyst til, fordi det skal jeg ikke blandes ind i. Og jeg kunne lige have noget for at få attack speed buff, og så man kan se som middel der jeg bare det tager. Og så vil jeg se om jeg kan komme midt, eller stille blue buff, for det vil også være godt. Og jeg tror jeg vil sætte min ward der, og hvis I så ser mig, så kan jeg doble over væggen. Og der er ingen. Heller ikke nogen. Wow, han må være. Så man næsten lige have taget den så. Der svinger lidt. What? Der svinger. What?
Jeg tror, at Rengar er level 3, så det... Han burde jo kunne fejle. God, du beder om det. Du beder om det. Kom så lige. Kom så lige. Det ser... Nå. Det er ikke meget fint. Lol. Vil du fight mig? Oh my god, ja. Nu er en Rengar kom der. Hvis han ikke har haft sin kup på lidt, må man lige sætte, så har jeg fået Rengar. Det er frustrerende. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at købe Ninja tager vi her, fordi Rengar skader meget. Hvad har han købt? Ja, den her, det er også bare OP. Men han går efter ældre Lizard, som er selvfølgelig også fint. Men jeg var på 3-0, og nu er jeg på 3-2, og jeg kunne godt være bagud lige siden lige nu. Selvom jeg har mere farm end ham, men stadigvæk. Det er irriterende. Men det ser ud som om botlane gør det ret flot. Vi har fået bot tower, vi har fået stop tower. Og ja, lad os se, han har en. Okay, det har jeg ikke engang set. Wow, han er 1-4. Men han gør det egentlig ikke så værst alligevel, fordi ja, i forhold til at man var for meget bagud, så hvis jeg havde kunne finde ud af at bruge min lead, som jeg havde, så havde jeg totalt stadigvæk været 4-0-0 eller sådan noget. Men ja, det har været dumt af mig, og så jeg ved ikke, om jeg bare skal blive top, eller hvad jeg gør. Men det ser ud som om botlane kommer midt, så hvis jeg også skal komme midt, så skulle det gerne være en god fight for os. Ja. Wow. Alright. Vi kan godt ult af der, fik kill. Og han jukede mig så hårdt. Jeg bliver helt misser vi det igen. Og vi får ikke Ashe ned her, så det er ikke særlig godt. Men ja, Varus kommer ind her. Øj, det var tæt på. Hvis jeg bare kan få lov at lifesteal her, så kunne jeg højst ind i gå hende under tower. Jeg ramte den, what the hell. Jeg havde ikke forventet at ramme den. Men det blev mit tower det her. Wow, jeg havde ikke engang mit W. Jeg skal bruge hjælp på top. Nu ellers bliver jeg nødt til at farme, og det er jo kedeligt. Det er jo kedeligt. Jeg gider ikke til det. Ja. Og jeg ved faktisk ikke, jeg er ikke særlig tanky endnu, og jeg har ikke engang fuld HP. Men jeg burde kunne lifesteal op meget hurtigt. Lad os se. Og jeg vil lige bruge min Hydro her, for jeg vil se, om jeg kan få så meget basic attack damage som muligt. Så når jeg har fået health her, så kan jeg bare gøre, hvad jeg vil. Jeg har lige pengene tilbage, fordi der er SS op. Eller fordi det er sendt, den er missing. Jeg gider ikke have de game kills, så jeg lader dem vide, at han er SS. Og jeg vil gerne se, om han er derinde. Det er han ikke. Og ja, jeg vil ikke gøre alt for deep, fordi så sker det samme som før. Og så dør jeg. Men nu vil jeg se Rengar, han er midt, og jeg kunne godt komme top. Så jeg lader være med at gå alt for ham på det. Men jeg vil se, om jeg kan få lige fisk her. Fisk. Ja, lad os se. Det er dumt. Wow. Men lige skulle gerne, eller... Hvem har sit Lee Sin? Master skulle gerne fight den her Lee Sin. Og nu kommer Cyrus ind, så kan ramme det. Lige at gå ind i den. Jeg dør stadigvæk lidt her, men ja. Det burde gå. Jeg tror jeg går tanky nu. Ja, de begynder at skade egentlig meget på mig. Og jeg ved ikke om mere vi har på tank på holdet. Vi har ikke rigtig nogen tanks. Så det er måske dumt af mig at starte med Hydra, men eftersom jeg havde det så godt i lanen som jeg havde, så vil jeg ikke ødelægge det, eller så vil jeg blive ved med at gøre det ved at få mere damage, så jeg kunne dræbe endnu mere og ødelægge det mere for ham. Men som I kan se, så er det gået okay. Han har død 4 gange, og har kun 1 kill.
Så det var en vellykket mission, og det lægger sådan okay lige nu. Og det er faktisk rimelig irriterende. Men de fik mig også lige her, så det kan hjælpe. Og please. Yes! Worth. Åh god, jeg ved ikke, kan jeg fight ham? Jeg har ikke mit ult op. Jeg kan se Ash komme, hun går godt ult på. Men det vil hun ikke gøre, det er bare dejligt for mig. Vi kan godt gå hard nu. Rimelig sikker på. Hvis jeg rammer mit Q og får et godt ult af. Og vi kan godt gå. Hvis der ikke er. Wow. Fik ham. Go! What? Fuck. Det er lidt for deep der, må jeg sige. Oh, men jeg lægger faktisk rimelig meget. Jeg ved ikke om I kan mærke det. Mærke det eller ikke, hvad det var. Der kom første kill. Double kill. Kan vi lave det triple? Nej, vi kan ej. Eller kan vi? Dam. Jeg stoppede laggen, det er dejligt. Oh my god. That's fucking game. Oh, if you kill. Oh fuck. King. Nej! Den der ignite dog. Jeg tror. Den kan de godt fight det der. Varus, kom nu, Varus. Oh my days. Oh, Katarina. Oh, please. The block. Utrolig block. Wow. Men Ringer får et dropkill her. Eller Ash får det, det var også lige meget. Masser af action sker nu. Men jeg har fået min hype nu, hvis vi går tilbage til lidt seriøst. Jeg ligger på 7-4 her, og 7-4-6, så man okay score med 100 minions, som kunne være bedre. Men jeg slår lige sind i nærmest alt, så det er godt. Let's just group mid and win. Fordi gamet her, det kunne sagtens være over nu. Hvis vi bare alle går mid, pusher inhibitoren, får måske en ace eller sådan noget, så er det GG. Ja, vi er så meget foran, hvis vi lader dem få tid til at få levels og sådan noget, så kunne det godt være, at det kommer igen. Og det gider de jo ikke, gør vi? Og jeg tror ikke, man så mig. Så hvis jeg nu kan være smart, oh fuck. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver kort, fordi så fisk, han er død. Han var shield. No! Jeg vil ikke finde mig i det. Jeg vil have sidst. Men jeg vil se, om jeg kan få en inhibitor her. Den, jeg har 200 damage alligevel. Så det ikke er helt ringe. Og hvis der ikke er nogen, der stopper mig, så er det jo bare fint. Jeg Blitzcrank fik ikke lov til at gå tilbage, fordi Sarah hun er en guard. Og det er jo godt lavet. Ja, den her inhibitor er vores. Der skal være. Fuck. Det er godt fight. Bitch. Shit. Dol. Wow. Hvis han huggede mig, mens Lee havde Q på mig, så det så rimelig sjovt ud. Men det, jeg fik en inhibitor der, så blev jeg kort, fordi Blitzcrank stod herovre, så inhibitoren for at jeg dør, det er okay. AP Blitz, det er jo interessant. Nu har jeg fået en inhibitoren, så vi skal egentlig bare en anden nu. Og jeg først driver lige selv. Så det er egentlig mit mål i det game at føre min lane. Vi får lige home guards til min ninja trappis her, og så spurgte vi tilbage til lanen. Og så kan vi lige se på action her. Det er Blitzcrank, og kom så. Hvordan gør Varus det egentlig? Den har 86 CS, og Ash har farmet rimelig godt. Og GG, det her bliver GG, drenge.
Jeg håber, I kunne lide den her Lee gameplay. Så bliver jeg endte 756, tror jeg, og det var licens, den tekst her, og husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Subscribe på min kanal, hvis I har lyst til at se mere gameplay, og skriv i kommentaren, hvis du har lyst til at se en anden champ. Så håber jeg bare, at I ser den næste gang. Hej hej.